her, indehaver af Aarhus Mæglerne. Og jeg hedder Morten Eriksen, og jeg er også indehaver af Aarhus Mæglerne. I min fritid bor jeg i Aarhus. Jeg er 28 år gammel og kommer ud fra Viby, cirka 4 km herfra. I min fritid får jeg ellers tiden til at gå med cykling, kammerater og et par ture til Sverige en gang i måneden, da min kæreste er bosiddende i Helsingborg. Jeg bor privat i Højbjerg. Jeg bor der sammen med min kone og min lille dreng og vores to små hunde. Jeg er opvokset i den sydligere del af Aarhus ude i Beder. Til daglig der bruger jeg en masse af min tid på min familie og med vores venner og selvfølgelig rigtig meget tid sammen med min kone og min søn. Derudover så følger jeg AGF rigtig tæt og bruger en masse tid på at se noget fodbold på Aarhus Stadion.